Det er mit job som helikopterpilot at sørge for, at vi kommer sikkert op og sikkert ned igen. Så kan jeg ikke huske det sidste, jeg skulle sige. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde, så vi prøver bare. Sige nej, det var også noget brøvl. For helvede. Vi håber, at... satan, så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige mere. Gå ind på hjemmeside. Nej, det kan være, han kan bruge det. Jeg forstår ikke en skid.